Halli, halløj, og velkommen til FliseGaming.dk. Velkommen til min nye serie mod-fremvisning. Vi har et nyt mod-pack med inden. Kaldt Mac Trucks, mener jeg. De indebærer en masse lastbiler og redskaber. Nu prøver vi bare at købe dem alle sammen. For at se, hold kæft, der er mange lastbiler. Pallegaffel. Pallefinger. Okay. Og det må være pallegaflerne til. En vandtank. En sprikeltrailer. Okay. Sprikeltrailer Class Edition. Aha. Fliegelplane zum Transport für Paletten, Ballen, Gersicher auf den Pallefinger staplen. Okay, så der kan man måske bruge den der palleting. Og det her, det må være en vogn til at have noget i. Acroliner vogn. Det må være en brændstoftank. Flere lastbiler. Hold op, jeg tror ikke engang, jeg har plads til det i shoppen. En Wasserbunkre für Mac 803. Det må være den der. VB. What? Det må være den der så. Nå. Vi fortsætter. Hold da kæft, der er mange. Og en Mac RW713 dumper. Det er sådan en, du kan læse. Holy shit. Ja, yeah, jeg har... Det er ikke lige fordi min computer er så vildt glad for det her. Så jeg tror, det her det kommer til at lag. Så jeg tror næsten, jeg bliver nødt til at stoppe. Altså, det lagger ikke ind i spillet, men jeg tror, at film kommer til at... Nu har jeg købt to af dem der, eller hvad? Own it. En. Nej, jeg har da købt en af alle ting. Hvad er det der så? Der er det to af dem. Hå? Vi prøver, se om vi ikke kan klare det. Altså, jeg synes kameraet, det er da godt. Hold kæft, det lagger, når jeg kigger over mod alle lastbilerne. Så det, alle lastbilerne ser ens ud, så skal vi ikke bare tage og så sælge. Sælge en masse af dem. Så beholder vi den røde her. Og vi skulle have en af dem der. Sådan der. Hjælper det ikke lidt på det? Jo, ja. Jeg tror vi klarer den nu. Sådan der. Altså det her det kamera, det er da fuldstændig helt hen i vand. Jeg kan jo ikke se foran. Nå, jeg kan rulle ud. Jeg synes det ikke kameraet, det er det bedste. Nå, vi prøver lige at teste den her. Se hvad den kan. Altså den virker på samme måde som en frontlæs egentlig gør. Her der kan du så vippe frem og tilbage med dem. Kan jeg højklikke noget? Nej, okay. Er der blinklys? Nej, ingen blinklys. Arbejdslys? Ingen arbejdslys. Normal lys? Jamen. Rotorblink. Rotorblink. Nå. Skal vi prøve at se. Så burde vi kunne få fat i den her vandtank. Ven, så man egentlig kan bruge den til. Kør. Åh. Oh. Hvis du kører den for langt ned i jorden, så kan man ikke køre. Jeg tror, vi kører ind fra siden af. Wow, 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 wow. Den drejer hurtigt. Længere ned. Sådan. Åh, længere ind. Skal den ikke længere ind? Åh, lidt op. Hallo? Hallo? Hvordan? Wup. Nu står noget ustabilt på. Block load. Nu står den fast. Ja, okay. Select tools. Nej. Nå. Så prøver vi den scene i.
Den er egentlig meget pæn. Oh, hvis du, det ser lidt kedeligt ud, instrumentbrættet, og rattet er heller ikke lavet så godt, og jeg synes, den ser meget spinkel ud. Tysk nummer. Og så står den hopper. Det kan jeg ikke lige lide, at den står hopper. Jeg skal prøve at tage... Hvordan ser den ud? Meget lyst. Meget ensfarvet. Kæmpe display. Ordentligt, det er godt, når det er jo LP'er, der skal ind i den der CD-afspiller, man. Nå. Ah, så kan man se pinden ned igennem. Nej. Nej. Nå. Skal vi prøve nogle af arbejdslys og det hele, det er... Numpad 6? Ah, oh, no. What? Okay. Nu kan man så vælge. Arbejdslys. Black. Hvorfor kommer der striver? Hvorfor kommer der striver, når jeg tænder lyset? Der er der ingen striver på foran lygterne. Oh. Hmm. Fejl. Numpad 7. Det er sidespejlene. De kræver også en del. 5. Hvad er den der? 4. Det lys bagud. Det ser jeg. Det er fint. Det er jo godt. Hvad med rotoblink? Hold da kæft. Der er rotoblink. Skal vi prøve at trykke K? Oj. Hold da op. Det er da noget af en anden kofanger, man får på. 7. Hvad er det? Nå, det er hvis man kører med... dieseltanken derovre, tror jeg. Hvad gør den? Det er firehjulstræk. B. Nå, det er trækket simpelthen. Ah, okay. Skal vi lige prøve at køre hen og spænde den her for en af... For den hvide herhen. Wow. Ikke fordi de drejes. Den drejes særlig godt, den her i hvert fald. Bop. Jeg synes, der mangler en genstand. Eller er det bare mig? Der var da den der... Den der, den fik ikke engang købt. Den skal vi have. Var det på... Okay, det var en speciel lyd, når man stiger ud. Står der ikke, hvad mærke det her? Nå. Så hold da kæft, mand. Der er der kommet, ind. Hvad gør den? Og så K. Okay. Aha. Numpad 7. Rigklapt. 8. Og 9. Aha. Javel. Skal vi prøve at smide den der palletank heroppe på? Det der. Det der kamera der, det kan jeg ikke godt lide. Upti-dupti. Eller ikke fordi den kører så stærkt lige frem. Kan man komme helt ind med den? Uden problemer. Ah. Lockload. Nej, så er den spændt af. Ja, hvor der. Ej, den bakker ikke engang en miles i. En miles. Per os. Hvor hurtigt. Skal man virkelig holde 100%? Nå. Lockload. 7, 8, 9. Numpad. K, N, N. Aha. Ja, vel. Hvad er de der striver til? Kan man sætte den her ind i? Eller hvad? Oh.
Men den løfter ned igennem. Skal man så... Lock load? Ah. Ah, måske ikke så højt op. Ja. Ja. Så kan man køre med den. Ah, hvor smart. Den står og hopper. Igen. Igen. Nå. Vi prøver lige at køre den her lastbil af vejen. Vi kan lige prøve at se, hvor hurtigt den kan køre. Wow, den kommer i hvert fald hurtigt op. 45 miles hours. Flyver lidt. Hvad så hvis vi drejer hårdt i fuld fart? Vælter den? Nej. Det gør hængeren heller ikke. Nej. Det er jo bare super. Den flyver lidt, når man kører ud over bakkerne. Det gør den. Wupti-lupti. Ja, den holder fint der. Skal vi prøve den her? Jack Jan... Daniels. Daniels, hvad fanden betyder det? Det er firehjulstræk 7. Hvad er det? Numpads 7. Nå, det var sidespejlene. Normal 7, hvad gør den? Jeg kan høre, at den virker. Gefahr gut. Hvad fanden er det? Noget herinde. Det er blinklyset. Ja. Også udenfor. Lidt specielt sted at sætte det sådan her. Foran det gør det også. Long vehicle. Jeg vil nu ikke lige kalde den her lang. Lige frem. Hvad gør den der 7? Gefahr gut. Ah, der! Nede foran. Ja, okay. Vi holder den lige her. Den kan vist ikke så meget. Den kan nok køre med korn og sådan noget. Ud. Den lyder egentlig helt godt. Skal vi så prøve med den her? Okay. Der er lyd på. Jeg ved ikke, om det bliver lige højt nok. Prøv at se. Rundt. Åh, hvor lækkert. Men den her, den burde kunne spænde på her. Var ikke... Nej. Nej. Den er godt nok lang, så det er næsten, jeg troede, den kunne. Den larmer da helt vildt. Det er alt for meget plads foran. Skal den køre med den? Prøv med den der shell-tank ting der. Hov, kom jeg for langt frem? Ja. Okay. Den sidder langt ude. Så kan du spænde noget på. Så skal det ikke give nogen mening. Det der virker heller ikke, det der med... Nu kører jeg den op. Nu skal jeg spænde den af og på, før den kommer derop. Nej. Det synes jeg ikke er godt. Nej. Mindre fejl. Er det så... Denne her... Ja, den har de der sådan stiver på der. Jeg kan spænde den der på. Aqua Express. Oh, nej. Bad driver. Bad driver. Ja. Yeah. Der kan man fylde vand i. Kan man noget udefra? Nej. Nå. Skal vi lige prøve at... Kan den altså også køre med sådan en vogn? Ja, den har da i hvert fald den der spænd på ting der. Ja, væk med dig.
Okay. Fold ram. Ja. Okay. Hvad gør K? Okay. M. N. Aha. Så kan man få sådan en lukket. Nå, sådan sidste der. Det er den der Clash Edition. Ah. Hvad skal vi prøve at smide derind? Har vi et eller andet? Vi køber lige en lille traktor. Vi køber den her. Er bitte i forhold til vognen. Prøver vi at køre den her op i. Det var smart. Så kan man have... Kan man køre derop? Nej. Det er ligesom om det... Jeg kan hoppe igennem. Jeg kan simpelthen bare rende igennem. Jo. Kan jeg så også det ved den her over? Det er nok fordi du kan spænde den. Ja. Det er fordi du kan tage det af, så tror jeg. Ej, nej, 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 nej. Ej, kan vi rende igennem? Hvad med selve lastbilen? Nej, der er vi en kollision. Bare. Hvad med den her? Kan du rende igennem foran her? Nej. Lastbilen? Nej. Rampen? Nej. Kan du så også rende igennem? Hvad ser jeg her? Der er der kollision. Her? Nej. Her kan du bare rende igennem. Det kan da ikke være så svært at få det lavet. Jamen den her. Kan du rende igennem nogle steder? Se. Her. Det virker kollision. Alle steder på den. Kan du rende igennem her? Ja. Yeah. Se. Det. Her der kan du ikke rende igennem. Her kan du. Her kan du ikke. De her hjul ser godt nok sørgelige ud. Selv forhjulene er dårlige. Hvad med resten? Er det bare de samme hjul? Ej, det ser jo sørgeligt ud. Dem havde de bare gjort mindre. Mhm. Ja, ja. Den her skal man selv fylde den morgen. Den larmer. Åh, selv. Ej, jeg gider ikke engang ind i den. Men det må jo så være, hvor du kan køre hen og fylde diesel på. Så kan du... Undskyld mig! Spænd flere på. Og nu kommer jeg lige til at se, det står krone. På den her. Okay. Hvad står den her? Nur für Trinkwasser. Kun for drikkevand. Okay. Okay. Nu har vi fået testet de forskellige ting. Nu tror jeg. Skal vi ikke bare komme med en... Skal jeg ikke komme med min mening? Lastbilerne. Den her og den der henne. De er ens alle sammen, undtagen for farven. Det er derfor, jeg er nødt til... Derfor har jeg solgt nogle af dem, fordi... Det er lagget for meget. Det kræver helt vildt. Udenfra... Udenpå... Der er de jo fine. Anden, man... Kan rende igennem lige her midt på. Indeni... Nej. Nej. Det er sørgeligt. Det er sørgeligt. Åh, kuglerne de bevæger sig. Kuglerne. Terningerne bevæger sig. Det var den lille fix detalje. Det samme gælder den her henne. Rotorblinkende. Ja. Altså, lav lidt mere ud af det indvendigt. Altså, hvor mange kører rundt med LP'er endnu, nu om dagen. Vognen. Bom, ja. Yeah. Jeg kan lide princippet, at du kan kan man få den her til at lade være med at hoppe? Nej. Nu hænger den op for langt op. Nej.
den står hopper, det kan jeg ikke lide. Jeg kan lige... Jeg kan... jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Princippet. Jeg kan lide princippet. Men... Nej, det er ikke gennemført. Det er ikke færdigt lavet. Jeg vil ikke sige, det er færdigt lavet. Den her vogn. Transportvognen. Det var Class Edition, og det der, det er Acroliner. De er gode. Anden, du kan rende igennem her. Nej. Det burde du ikke kunne. Der er ligesom en grund til, at det skulle på. Man kan lide princippet ved det der. Til at transportere noget. Altså man kan jo også godt bruge dem sådan som de er, men så burde de have lavet sådan, at du kunne køre op på forenden også, i stedet for at det bare er klods. Så holder du der, selvom jeg ikke kan gå. Du render igennem her, ja, det var det. Den her Mac, den ser rigtig godt ud udefra, anden dækkene, de er sørgelige. Den kan du bruge til at køre korn og sådan noget fra med, regner jeg med. Jeg larmer fuldstændig indeni. Bedre. Men der mangler noget. Og så de der kæmpe blinklys der. Ej. Ja. Den her shell-tank. Ja, jeg kan ikke se mening i, at den kan du rende igennem. Nej, du kan rende igennem hjulet. Og under den. Jeg kan rende under den. Og jeg kan rende igennem her. Men ikke der. Hvad skal jeg sige? Princippet i shell-tanken. Du kan ikke fylde den op. Så jeg kan ikke se princippet i det. Så kan du lige så godt tage en lille standard diesel-tank efter en traktor. Og køre med. Den der, ja, den er jo set før. Den har de bare ændret lidt på og smidt i pakket, lavet lidt træk, som ser virkelig dumt ud. Hjulene har de også skiftet til noget mega eller noget. Altså jeg kan ikke lide de der hjul, der er jo ingen mønster på. Det ser kedeligt ud. Den her. Ja, yeah, større map. Hvor man skal give vand til køerne og fårene og hønsene, måske. Men... Nej. Nej. Ja, som I måske har forstået, så er jeg ikke fuldstændig optimistisk over for det her. Altså da jeg så det, så tænkte jeg, hold da kæft. Et fedt modpack. Nogle fede lastbiler. Jeg kan godt lide de her Mac her. De blå. De to blå her. Udefra det ser de rigtig godt ud. Indeni der er de sådan lidt... Nej. De røde og de andre Mac lastbiler. Udefra. Okay, indeni. Nej. Nej. Pakket som helhed. Det... Altså, det, jeg skal jo komme og sige, at... Noget der kan bruges, altså det er op til folk selv. Altså hvis det stod til mig, det er ikke noget jeg vil bruge. Det er ikke, det er ikke et modpack jeg vil bruge. Måske den her vogn og den her hoppende teleskoplæser, palleløfter, elstabler, whatever, hvad du nu vil kalde den. Det er måske det eneste for hele pakken. Jeg tror ikke engang jeg vil bruge transportvogne her, fordi så vil jeg have at man ikke skal rende igennem det her. Fordi jeg ved med at du kan jo også køre ud over kanten igennem. Ja. Nej. Nej. Lastbilerne i hvis man kun tager lastbilerne. Ja. De er gode nok. De virker, de kan køre, de ser okay ud, udefra, indeni, nej, der mangler stadig noget modding arbejde. Vognene, nej, ja, for sind, nej, det synes jeg ikke,
Ja. Jeg vil sige, at det er ikke et modpack, jeg vil bruge. Det kan godt være, at I andre vil bruge det. Nu har jeg vist det frem, så må I jo tage det. Selv vælge. Jeg vil ikke bruge det. Så. Men jeg takker af for denne gang. Hvis I har nogle forslag til nogle mod, så smid det i en kommentar nedenunder, eller hop ind på min Facebook-side. Der er et opslag angående min mod-fremvisning, og der smider I bare et link til et mod. Så tager jeg med i en af de næste episoder. Det var alt for denne gang. Hej.